Velkommen til Drinksmeister. Mit navn er Simon Sjødal, og i dag vil jeg lave jer en Old Fashion. Til Old Fashion, som er verdens ældste cocktail, bruger jeg et dejligt nedkølet shakerglas. I shakerglas putter jeg 2 barskeer sukker. Udover det bruger jeg en orange bitter. Den her bitter, det er fra Angostura, en lille ø i Karibien. Der skal 3 dash i. Jeg sørger lige for, at sukkeren og angosturaen det kommer til at arbejde lidt sammen her, før jeg tilsætter min bourbon. Jeg bruger Evan Williams bourbon, som er en af de mest solgte og anerkendte bourbon i USA. Der skal 6 centiliter af Evan Williams i. Så er det her, at bartenderens hårde arbejde kommer ind. Jeg skal have opløst alt sukkeren i cocktailen. Vi er nemlig ikke interesseret i, at der kommer noget overskydende sukker, som ligger sig i bunden af glasset, når vi er færdige. Nu er jeg nået sådan cirka halvvejs i at opløse min sukker. Og det er her, hvor jeg lige tilfører en enkelt isterning og vender barskæen. Grunden til, at jeg tilfører en enkelt isterning, det er for at lige tilføre cocktailen en lille bitte smule væske, og samtidig lige køle det lidt ned, før jeg tilsætter resten af isen. Nu er sukkeren ved at være godt opløst i drinken, og jeg tilsætter alt det is, der overhovedet kan være i shakerglasset. Jeg fortsætter med at stirre, fordi nu skal cocktailen have den temperatur, så den er klar til at blive serveret. Den lille mængde væske er nu gået ind og åbnet op for spiritusen. Og den får lov til at udfolde sig på en helt anden måde, end den ville have gjort uden noget væske. Jeg gør mig lidt omhu med at finde de rigtige og de store stykker is. Fordi de små stykker is, de vil gå hen og opløse sig hurtigere i cocktailen. Strainer. Tilfører maraschino cherries. Og en klassisk garnish til den her cocktail er selvfølgelig et orange zest, som man efter bogen flamberer ud over cocktailen. Grunden til, at man flamberer orange zest ud over cocktailen, det er for at få nogle appelsinsmagsgiver som aromaer på cocktailen. Hvis man dufter rigtig godt efter, eller det behøver man faktisk slet ikke, så snart du får næsen ned til den her lækre cocktail, så vil du kunne dufte appelsin. Den sætter faktisk ud over rimmen og på selve glasset. Så her har jeg den. Den klassiske Old Fashion med Evan Williams bourbon og Kentucky.